Velkommen tilbage med Sportsbyssen. Jeg håber, I alle sammen har haft en rigtig dejlig sommerferie. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at vise jer den her video. Den er optaget i sidste uge til landsholdssamlingen med U17-landsholdet i amerikansk fodbold. Og formålet med den her tur, det var at få udvalgt de 45 spillere, som skal repræsentere Danmark til nordiske mesterskaber, som bliver spillet i U42 i Norge. Vi havde ca. 80 spillere med og var to fysioterapeuter og en fysioterapistuderende til at tage os af alle de her drenge. Vores arbejde har primært bestået i at stå på sidelinjen og tage os af de akutte skader, der nu kom. Og derudover stå til rådighed både før og efter træning med hjælp til klargøring, optapning, inden træning og vurdering af de skader, der nu er opstået på træningsbanen bagefter. Det har været en super fed tur, og det har været så fedt at se alle de her drenge arbejde røven ud af bukserne og give alt, hvad de kunne for at komme med på det her landshold. Videoen her er lidt anderledes end dem, jeg plejer at lave, så I må rigtig gerne give noget feedback på, om I synes, det er fedt, eller om det skal være ligesom det plejer. God fornøjelse med den. Vi ses!